Ej, en chokolade. Hold da op. Har du prøvet? Ej, jeg har mig ikke til tågen eller ikke. Mm. Jeg skal blive klogere af det. Mm. Nej, sindssygt godt. Tak. Jeg behøver ikke være med i en ceremoni for at spise dig. Mm-hmm. Du kan jo ceremoni. Mm-hmm. Men seriøs? Jeg er helt vant til at bruge kameraet. Ja. Peace. På ASML. Det er en uge siden, at vi tog hjem fra Miami. Nu sidder jeg nede i Tyskland, i grænsehandlen. Vejret er ekstremt dårligt. Jeg har fået købt nogle 2 kasser Royal Pilsner og nogle Corona glasøl Monster. Jeg kan tage noget af det med op til Aalborg Karneval, hvor jeg skal møde nogle af de andre her i slutningen af måneden. Jeg har aldrig været til Aalborg Karneval, men det er mig mega meget. Så nu skal vi i Kolding Storcenter. Yeah! På vej hjem til Aarhus igen. Jeg køber en billig til 40 kroner eller sådan noget. Party.
Okay.